Hej og velkommen til Urviseren. I dag der skal vi tage et kig på et Baltic-ur, nærmere et Baltic Aquascarf i farven Blue Gilt. Det er et ur, jeg har haft i et års tid nu, og nu har jeg faktisk lige solgt det. Der skal noget nyt i sammenhængen. Men først og fremmest så vil jeg lige tage et kig på æsken, det kommer i, og emballage. Det er faktisk sådan et punkt, jeg synes Baltic gør sindssygt godt. Baltic, det er et fransk mikromærke, der blev stiftet i 2017. De laver så meget vintage-inspirerede ure, meget inspireret af det 20. århundrede, og hvis I kender lidt til vintage Omega Seamaster, så vil I også kunne se nogle ting derfra i det her ur. Kommer i den her pap-æske med sådan lidt blødere ting at sige på. Inde i den er der så sådan en fake læder, kunstlæder skal vi måske kalde det, æske her. Nede i papæsken, der har du både dit lille bog om, hvordan du sætter et ur og så videre, men så har du faktisk også testen fra Timegrapheren, hvor jeg her kan se, det testede den 3. april 2023, og testet til at løbe med plus 16 sekunder dagligt, der er også amplitude og beat error. Og det synes jeg er en rigtig fin detalje, at de giver det med til uret. Derudover så er der garantikort i metal. Det synes jeg også er super godt lavet. Og så er der ekstra led hernede, som I kan se, så er der ligesom lavet hakker ned i skummet til, at alle ting kan være der. Så alt det, så synes jeg virkelig, det er en fin præsentation af uret. Og her har vi det. Som I kan se, så spiller skiven virkelig meget i lyset. Som I kan se, så er det et dykkerur. Det her det er farven, ja, som sagt Blue Gilt, det vil sige det er blå skive, blå, keramisk krans, og så er der de her gilt, altså guld markeringer rundt. Lume, det er sådan en vintage inspireret farve. Ligesom hvis man havde en hvid lume, der var blevet lidt age med tiden. Men alt det her, så synes jeg faktisk, det er et virkelig flot og meget komfortabelt ur. Aquascarf, det er Baltics dykkerurslinje. Det vil sige, der er keramisk krans, der er skruekrone, vandtæt ned til 200 meter og 120 klik på kransen. Det er 39 mm i diameter, 47 mm lok til lok, så er det 12 mm tykt og 20 mm i rembredden. Så altså en meget klassisk størrelse ur, der går godt til de fleste håndled. Jeg har et cirka sted mellem 16,5 og 17 cm håndled. Farven er sådan super dyb, flot blå, der leger med lyset, når det rammer helt rigtigt. Og der er sådan en form for tekstur på det. Det er ikke sådan, I kan nærmest se det der. Det ser sådan lidt grynet ud, der er lidt tekstur på. Og så er det sandwich-stylet, de her trekantede markører ved klokken 3, 6 og 9. De er ligesom nede indenteret i skiven, hvad man nu skal sige. Der er også quick release på lænken, så man hurtigt kan skifte over til gummi eller læder eller NATO, hvis man vil det. Der er en dejlig action på kransen. God feedback, god lyd. Som sagt, skruekrone, Miyota 9039, det betyder også, at der er ikke nogen ghost date, så man skal ikke trække den ud 2 gange for stedet, det er bare ud en enkelt gang, og så skruer den ned, så kører det. Miyota 9039, det er jo kendt for at være et yderst robust urværk, en form for workhorse, egentlig 9000-serien fra Miyota er jo lavet til at konkurrere meget med de schweiziske værker. Jeg har egentlig været super tilfreds med det her. Jeg er ikke en, der går op i, hvorvidt mine ure de er 10 sekunder for hurtige eller for langsomme, eller 20 for sådan den sags skyld. Det er jeg sådan set lidt ligeglad med. Så jeg har ikke målt præcis, hvor hurtigt eller langsomt det går, men jeg har ikke oplevet, når jeg bruger det i rotation med andre ure, at det er upræcist på noget tidspunkt.
bagsiden der er skruekasse her med en dykker på. Det er sådan set meget fint detalje, en af de måske lidt sjovere bagkasser, man har set. Og sådan i ren vintage-stil, så er der selvfølgelig lidt spil i lænken, men det skal der være på sådan en Beats of Rice kæde, det er uundgåeligt. Så efter et år, hvor jeg har brugt det i rotation, så står det super skarpt. Det eneste sted, der er nogen som helst former for skrammer på, det er selvfølgelig her på spændet. Men det er fuldstændig uundgåeligt, hvis man som mig sidder og laver meget kontorarbejde og sidder ved skrivebord. Cirka 6100 danske kroner og købes direkte fra Baltics side. Jeg har også været i kontakt med deres kundeservice tidligere med nogle spørgsmål, og de er også rigtig hurtige til at respondere. Så alt i alt så har det været en super god oplevelse at eje det her ur. Jeg har været meget glad for det. Jeg vil ikke udelukke, at jeg måske engang skal have et Baltic-ur igen. Alt i alt så kan jeg varmt anbefale det her ur, hvis du er på udkig efter et vintage-inspireret dykkerur med moderne specifikationer. Så synes jeg absolut, du skal kigge i retning af Baltic Aquascarf. Og jeg er helt pjattet med den her farve Blue Gills. Jeg håber, at du kunne lide videoen om det her Baltic-ur, og jeg håber, at du vil abonnere. Jeg har en ambition om, at kvaliteten gradvist øges af mine videoer, så jeg vil sætte rigtig stor pris på, hvis du vil følge med. Og så håber jeg, at vi kan få skabt en fed dansk urkanal sammen. Vi ses!